Et håndværk med mere end 500 år på bagen bliver stadig praktiseret i et lille værksted i midten af Aalborg. Helge Visby er uddannet håndsætter, og han holder til i trykkeri Phoenix i Nørregade midt i Aalborgs hjerte. Det, der gør Helge Visby til noget særligt, er, at han har holdt fast i det gamle håndværk, i stedet for at gå over til computerdrift som mange af hans kollegaer. For tiden er han ved at sætte en hel bog. En bog om dansk løjtnants breve fra krigens rædsler i 1864. Men selvom Helge elsker sit håndværk, har han besluttet at stoppe som professionel trykker. Men han har undersøgt muligheden for, at værkstedet kan fortsætte under håndværkerhuset i Aalborg Kommune. Ja, i den forstand, at jeg synes nok, der er slidbanen til mange år nu, så synes jeg ikke så godt om den, men det er min egen beslutning, og jeg synes, det er helt godt, at det her, det kan bevares for eftertiden. Altså, man siger jo, vi skal vide, hvorfra vi kommer, for at vi ved, hvad vej vi skal fremad. Så i den forstand har jeg det da meget godt med det. Jeg kunne godt sælge nogle af de maskiner her, stykvis. De to der, de er ret efterspurgte, men resultatet vil blive, at alt dette her, det ryger lige i smeltedigen. Og undskyld sammenligningen, det er næsten ligesom, da skurken han smeltede guldhornene der. Er det en gang smeltet, så er det ikke noget værd mere. Og, jeg har købt for mere end 100.000 kroner alene i den tid, jeg har været her, af bly. Og blyet er gået mig i blodet, som man siger. Og du har været i 15 år? Ja. Har du udviklet sig på nogen måde, det her? Nej, men det er det, der er vigtigt sådan set, fordi når man ser på den udvikling i den grafiske branche, så lige omkring 1960, så kommer der hele tiden noget om hjørnet, og noget nyt om hjørnet. På det tidspunkt der var 90% af det var nok bogtryk, og resten, det var offset. Men se, her slutter en epoke sådan set, og derefter, der går der en hel masse der, men der er ingen, der kan huske de stadier, der var. Det er derfor, det er vigtigt at stoppe op og sige, her er sådan set slutstenen på 500 års udvikling, hvor bortset fra sættemaskinen og så rotationspressen, egentlig ikke er sket noget særligt. Det er stadigvæk, ligesom Gutenberg han gjorde det. Vi sætter bogstaver op her i en vinkelhage, men fordi vi altså havde lært, skal vi sige, akkuratesen i det, der tror jeg, at det nye udvikling, den lykkedes altså netop, fordi vi havde lært det her med sansen for detaljerne, og at det skulle holde register, og ordene, de skulle, brydes ordentligt. Det er væk i dag, altså jeg har indtryk af, altså forbindelsen tilbage til faget der, den er der ikke længere, og derfor